Origo er en kombineret røg- og temperaturalarm, som du let kobler sammen i et system. Det sikrer en optimal varsling, uanset hvor i hjemmet branden eller temperaturstigningen er opstået. De kodes nemt. Se, hvor let du selv kan sammenkoble dem. Greenline viser dig, hvordan du gør, lige efter introduktionen. Når en alarm starter, starter alle alarmer, men der er forskel i lyden, så du let kan lokalisere, hvor den første alarm er gået i gang. Du bliver advaret, uanset hvor i hjemmet branden starter. Så nemt koder du dem. Monter batterierne i alarmerne. Vælg en alarm som hovedenhed og marker den på bagsiden. Hold knappen inde på hovedenheden. Brug eventuelt høreværn eller ørepropper, for det larmer lidt. Hold knappen inde til ringen lyser rødt efter ca. 12 sekunder. Slip knappen. De øvrige alarmer kodes med et kort tryk på knappen, til ringen blinker rødt. Du har ca. 30 sekunder til at kode røgalarmerne med din hovedenhed. Når lampen holder op med at lyse, kan du ikke kode længere.